dag skal vi diskutere vores religioners holdninger til abort. Jeg vil gerne introducere jer for den kristne og den buddhistiske talsmand. Jeg hedder Mads og er talsmand for det buddhistiske folk. Jeg hedder Thomas, og jeg er talsmand for det kristne folk. Og selv hedder jeg Magnus og repræsenterer det shiitiske muslimske folk. Jeg synes, Mads skal have lov til at starte med at fortælle om hans religionsholdning. Buddhisterne er meget glade for karma, og man kan jo ikke skabe god karma ved at slå et andet menneske ihjel. Og som vi alle ved, starter livet, når æg og sædceller mødes. Ja, men der vil jeg jo lige komme en lille rettelse. Fosteret starter rigtig nok med at vokse, snart æg og sædceller mødes, men sjælen og livet begynder først i den 7. periode. I kristendommen har vi både katolicismen og protestantismen, og hver af de to grene har forskellige holdninger til abort. Jeg vil starte med at tale på katolikernes vegne. I Bibelen, som vi katolikker retter os efter, fremgår det tydeligt, at livet starter, når æg og sædceller mødes. Så jeg må holde på Mads side. Hvad er den 7. periode overhovedet? Ja, det ved man ikke helt, da der er mange forskellige tolkninger og beretninger. Men ifølge den gren af islam, jeg tror på, begynder den 7. periode efter 120 dage fra mødet mellem æg og sædceller. Er det ikke lidt mærkeligt, at der bare efter 120 dage flyver en sjæl ned i babyen? Sjælen flyver ikke bare ned i babyen. Det kaldes ro, og det er Allah, der puster sjælen ind i barnet, efter det har gennemgået de 6 første trin for at blive til et menneske. Hvad består de 6 første trin af? De 6 trin foregår således. Det første er, at vi skaber mennesket af ler. Det andet, hvor vi anbringer det som en dråbe på et beskyttet sted. I det tredje forvandler vi dråben til en klump. I det fjerde forvandler vi klumpen til en masse. I det femte sætter vi knogler i. I det sjette iklæder vi knoglerne kød. Og til sidst i den 7. periode puster alle sjælen, også kaldet ro, ind i barnet, og først der er der skabt liv. Det kan ikke være korrekt, for mennesket og sjælen bliver skabt, når æg og sædceller mødes. Ifølge min religion, så ja, så kan det godt foregå således. Okay, hvis vi tager det fra den protestantiske kirkes side, har vi ingen bestemt holdning til abort. Og 2 aborter, de er aldrig ens. Det kan både være en spontan abort eller en provokeret abort. Vi mener dog ikke, at en abort er bare en ting, man gør. Det skal være en svær slutning at få en abort. For vi ved alle, at det stadig er at slå et menneske ihjel. Men man må godt få en abort, hvis den er vigtig. Abort er ikke noget, man bare gør. Det giver dårlig karma. Hvis man ikke vil have barnet, kan du overveje at give det til nogle andre, der for eksempel er svært ved at få børn. Så får du også god karma ved at hjælpe et andet menneske. Rip, det går død med det.